Jeg vil vise jer en lille ting, som jeg kalder for den sindssyge og den sindssyge det. Eller hvad fanden nu hedder, jeg vil kalde den. Kom nu. Jo ja. What the fuck? Ja, og skal lige... her. Det her, det kan jeg få en ordentlig motherfucker. Der er fyldt med TNT. Så, ja. Jeg kan så se, at jeg har dem her. Og så ledninger til strøm. Ja, først vil jeg lige affyre dem. Og så når I hører klikken, så affyrer jeg dem. Så slår det. Så skyder det. Så det kan jeg for en motherfucker. Og så følger I bare selv på igen. Det her, det kalder jeg for en skyd op i NATO. Et eller andet. Ja, så I tænder her. For ja, så skyder I bare op. Og så, ja, så er I faktisk bare op næsten hele rummet. Og det er sådan, I bygger den. Det er... for helvede. Sådan, I bygger den. I tager et håndtag. For helvede er det der egentlig? Så tager I det ligesom sådan kryds. Eller plus, så skal I have TNT her. Og på grund af, at det ikke hælder over, det er på grund af, at der er redstone derude. Og ja, så kan I faktisk bare gøre sådan her. Og så på grund af, at der går vand ned i det, så det springer jo ikke i luften. I kan også bare... nej! For helvede. Jeg har vist også en herovre. Jo, jeg har en her, hvor jeg kun er 2. Jeg sprang det også lige lidt, så ja. Jeg kan jo sagtens springe lidt. Her bygger I faktisk bare det samme, hvis I vil have 2. Så tager I tænder I, så bliver I fyret op på det. I tager noget vand her og der. Så tænder I bygger lige der først. Så det der. Ja, først det her, og så det der. Så tager I tænder, tager det der kryds der og tager TNT ned. Og så er de konserver og tager til ned. Og så bygger I lige redstone herop til. Og så tænder I. Okay, så er det faktisk allerede nu. Så bliver I bare skudt opad. Og på grund af vandet, I skal så være i game mode. Og hvis I ikke er i game mode, så dør I så. Ja. Yeah. Så ja. Det var det her fra ja, det danske her. Ja. Så ja. Det står herfra.